den. Her har vi min fine model. Hej. Du skal ikke sige noget. Okay. Du skal sige forskel. Okay. Godt. Godt, vi står i den. Godt, men nu skal I bare høre. Her har vi... Ja, præcis. Nej, sådan der. Okay. Her har vi en kugle rundt hovedet, som hedder Mathilde. Og lyset er her, og det skinner ned. Og det giver højlyset her. Så har vi dens egen skygge. Som I kan se, den er i går her. Så har vi her på papiret. Så skal jeg lige holde op med det her. Ellers får jeg da fyret. Så har vi. Og så. Luk munden og se ordentligt ud. Så har vi den stavskygge, som går hernede på papiret. Og nu skal I bare se noget magisk noget. Her har vi, når vi fjerner den, kan I se, der forsvinder noget af lyset. Og så kommer den på igen, hernede ved hagen. Og det hedder reflekslys, som det gør ved bordet, når det er på. Og det var så faktisk noget om en kugle. Som I kan se, har vi den smukke model. Og mig, jeg er Miss Univers.